Vi skal spille ludobasket nu. Og jeg har lige inddelt jer i fire hold af fire. Jeg ser lige, at I er 16 i dag. Og alle fire hold, de får hver deres basketballkurv og hver deres farve med trøjer. Det er sådan, at det her det er ludobanen, hvor vi spiller rundt på. Og der er alle mulige regler i ludo, men i dag der tager vi lige den helt simple version først. Man står nede for sin basketkurv forskellige steder i hallen. Så skyder man bolden op i kurven, tager bolden, giver den til en af modstanderne eller en af medspillerne. Hvis man har scoret, løber man ind, trøjen ligger her, så lægger man den første trøje der, løber tilbage i sin kø, så er den næste hold, der scorer på det grønne hold, tager enten den ene trøje og lægger ind, eller man kan tage den anden trøje og køre videre. Det gælder om for jer, det er at score så mange mål og komme hele vejen rundt. Og når I er færdige, så jubler I selvfølgelig bare helt vildt. Så det her det var en opvarmningsøvelse i forhold til ludobasket. Og hvis I tænker, at I alle sammen må spille ludo, så der er jo alle mulige regler i forhold til at slå hinanden hjem, og man kan stå to på samme sted. Og det er sådan en måde, vi kan udvikle det på. Når vi så kommer til de der udviklinger, det der er vigtigt, det er jo, hvordan vi får kommunikeret sammen, og hvordan vi får hjulpet hinanden til at flytte trøjen hen det rigtige sted. Det er ligesom den måde, vi skal udvikle det på fremadrettet.